Sikkert der være. Oh god. Okay, de spawner bare. Vi skal ikke være herinde. Fuck det her. YOLO. Fuck this. Løb! Løb, Frederik! Got it. Got it! Got it. Lige tilbage til Mysterie i voksen. Mysterie i bussen. Hvad fanden? Run! Fuck det. Åh! Oh. I er sådan der ryste lort der. Jeg kan bare armor på den der. Kamsar. Yes! Lige præcis. Det er en pistol. Så skal vi bare lige... Gør sådan der. Nå. Jeg skulle absolut lige kaste to granater. I must you tease me, master. Hvor slår den hen? Ja, det er jo det. Så! Kom der. Yeah. Damn! Nu skal vi finde den der. Kan ikke tænde frem her nu? Vi skal flyve til Mars. For helvede. Okay. Den her vej. Vi når aldrig at komme hernede. Hvad er der hernede? Jeg synes meget, den der M16, den går igen og igen. Mhm. Vi kommer forbi de der... Wow, tænker, nej, det mener du ikke, det der. Hvad nu? Hvad jeg så? Tror, det her det er lige nær... Altså, det var, hvis man tog gang nummer to. Du køber bare. Jeg vil se, hvor det er henne. Jeg vil se, hvor det fører ind. Nej, nu kommer den der igen. Fanden er den henne? Hvilken... Skærer den bare ned i os på et tidspunkt. Der bor en, der... Det er der en bruser. Hvad? Yep. Hvad er det her? For... For satan. Det lyder så godt, Frederik. Han har lavet sådan en godt job med det voice. Det var ham, der sidder sådan en voice changer. Åh, hvor skal vi hen? Vi skal have en ny gun. Vi skal have en ny gun. Hvor fanden er den? Der! Den er mig. How do you know? Jeg kan se op i luften. Hvad er det? Regnbue. Regnbuen. Nå nu kæft, vi gider ikke høre på dig. Duh! Lad mig prøve. Nej! Jeg vil prøve. Hey, jeg fandt en bams. Nu får jeg godt våben. Åh, det er bare med dig. Okay, hvis det åbner mig. Jeg prøver lige den her. Wow. Jeg tror bare, den er okay. Jamen, jeg er her. Oh. Fucking lortevane. Hvad har du nu? Så. Spektra. Det kan du godt bruge. Hvor vi står henne? Der går den, Frederik! Nak den! Den har, den, det er sindssygt nok, at den kan køre uden motor, den kører. Ja. Yeah. Den kører bare helt lige, altså. Og se, hvordan den drejer også. Det var sådan... Ja, det sygeste sving. Det er næsten alt for vildt. Credits til ham, der har lavet den her map for at lave den sygeste fucking underhåndsbåde. Åh. Oh. Ah! Satan blev glemt i sin dør der. Jeg fik nogle ting. Jeg fucker det her. Hvordan er der nogen, der bare totalt user en bolt ned under vandet, og der er nogen, der bare går fucking langsomt? Det var da træls at kigge på. Jeg tænkte nok, de skal løbe pisse hurtigt. Men de her, de skal dem være langsomme. Fejsel, Frederik, kom herover. Gratis hjælp, siger du? Fire sale for fanden! Nå. Og så siger jeg, jeg hjælper dig. Ej, der var en... Fink. Nå, kæft, fint sniper. Yes! Åh, det var nemlig godt, det der. Man kan nemlig blive fanget hurtigt. Go, tag den. Famas. Sådan. En gang til. Ja!
Wow. Det er måske ikke lige det, du har brug for. Åh. De slår hårdt, de her. Ja, ja. Jeg tror, det var godt, hvis vi fik joggen op. Pas på! Okay, jeg tror, vi skal have fandt nogle perks. Hvor kæmper de kommer løbende alt for hurtigt. Alt for hurtigt. Sådan er. Fantastisk. Jeg tror, jeg vil ned og have den der Vigor Rush. Flyver der bare afsted. Det er bare alt. Booster bare alt. Og bare flyve nu. Giv det, hvad fanden den her, der han går hen til. Det kan jeg da godt vide. Det er jeg nysgerrig over. Hvad fanden er det her? Det ligner noget mere damage på våbenet. Våben? Jamen, vi skal bare rundt om. Wow, så er der flere, der er herovre. Hvad? Det kan man se. Der er et akvarium, vi har været ikke inde i her. Hvad kan man se? Hvad skete der? Hvad? Hvad fanden skete der? Hvad fanden? Hvad fanden? Hvor fanden blev du af? Hvor blev jeg teleportet? Hvor fanden løb du hen? Til Pack a Punch. Hvor gik du hen? Jeg ved det ikke. Ja, hvad fanden er det for noget eject? Hvor fanden er du henne? Nu er vi i starten. Hvad fanden var det for lyd? Hvad fanden? Da jeg landede, så sagde den sådan en lyd som sådan... Ligesom jeg bamser, der man røger på den. Fuck, er det galt med det her? Er du tilbage igen, eller hvad? Jeg ved ikke, hvor fanden jeg er. Jeg står over ved akvariet. Ja, akvarium. Skal jeg bare skyde ham? Hvis du vil have, så dø, så ja. Nå, ses Frederik. Det var sådan... Nå. Will. Fuck, sker jeg? Hvor helt lavet over? Wiiu. Hvor den anden mister blokken der med dig? Wiiu. Kom bare løbe. Hvor er du henne? Ja, der. Der er du. Jeg hopper herovre, så kan du se mig? Hallo? Jeg kommer. Jeg kommer over til dig. Vi skal bare være herude. Jeg tror, det er bedst. Vi skal være herovre. Herude. Okay, fint. Herude. Hvad fanden? Jeg bliver bare teleportet. Hvad skete der lige for det? Åh, kæft, mand. Trykker du på okay, noget egentlig? Okay, du skal købe Vigor Rush. Vigor Rush er fucking syg. Jeg gør den. Mere damage. Hvad fanden? Hvad sker der? Jeg tror, der skulle jeg igennem den der nu. Ja, jeg bliver skudt. Jeg bliver skudt. Godmorgen! Frederik! Hvad? Jeg bliver lukket ud. Hey! Ah! Så mange. Jeg prøver at hjælpe herovre. Hvor kan de få en ting, det her? Nej. Hop! Kom nu, kom nu, kom nu, kom nu. Hvordan fanden er det her en fælde? Altså, det er mere en fælde for os. Det er da egentlig lækkert, det der. Kom her. Det er jo godt. Er der mange over dig? Nope! Der er måske... Der er én lige nu. Yeah. Jeg kan kaste de her ting her. Jeg fandt det sådan nogle røvepropper, eller fanden er det? Hvor kæft det... What? What? Oh. Wow! Det er jo teleporter. Ja, det bliver jeg sgu også, men jeg røg ind i hele lortet der nu. De kom efter dig. Hvad? Vi er kommet ind i det rum, der er lige ved siden af dig, hvor de alle sammen kom fra. Hvad pokker er det for en sådan en kapsel, eller hvad? Prøv lige at kaste den igen. Tidsmaskine! Hvad er du kastet med? Hvorfor sagde... Hvorfor gav den mig den anden? Hvad var det? Det var den der kæmpe... Hvad der maskine, der hakker i dig. Nå? Den er ikke lige lukket. Hvorfor? Ja. Den har hakket mig ihjel. Hvad skete der for det? Jeg kan ikke leve dig op. Ja, hvad der bliver teleportet, så får jeg sådan en hakkemaskine i hovedet. Fuck, sker der herinde? Kom nu, kom nu. Gå nu op for helvede. Gå nu op for helvede. Du kan ikke blive ved med at hakke. Kan du ikke komme ind til mig? Kom ind til mig. Kom ind til mig, Mathias.
Du blev revivet og ikke revivet. GG. Hvad jeg ved vi? Jeg sidder bare sådan en masse bobler, jeg kan se. Det ligger lige ved siden af sådan et sted, hvor du kan komme væk fra, altså. Det virker ikke som om, du kan dø. Nej, jeg tror, jeg er glitch. Jeg vender bare til, den der, den er færdig med at dreje rundt, den der. Hvad fuck sker der for? Hvordan kom den lige herind, den der boremaskine? Der var åbenbart to eller sådan noget. Oh. Så fik jeg den lige oven i knolden. Hvad var det for en kapsel, vi blev teleportet? Jeg ved ikke, om det er noget, du aktiverer, eller det er bare noget, der sker random. Jeg kastede bare sådan en ting, og så... Nå, for satan, så døde jeg. Take care, Mathias. Not alive anymore. You're not alive. We're gonna end this soon. Yep. Hvad sker der? Jamen, jeg kunne ikke komme den vej. Kan du seriøst ikke se den der? Kan du ikke se den hak-ting der? Nej. Wow. Jeg kan ikke se den kæmpe kran. Kan du ikke se den begynder, altså den bare sidder og graver i lortet? Nej. Really? Det er også sådan noget, du rumler. Jeg ved ikke, hvor det går fra. Vil du kigge dig op igen? Der er ikke noget. Det var nu usynligt for mig. Jeg skulle godt forstå, at jeg får sådan en ting i hovedet. Skidt. Hvordan skal jeg ende det her? Gå ind i den. Jeg må dolphin... Nej, jeg kan ikke dolphin dive. Dober. Jeg kan ikke se en skid. Det var sådan nogle usynlige ting, der ryster. Jeg ved ikke, hvor fanden kommer fra. Prøv at gå derind. Hey, jeg skal sgu ikke. Det ryster endnu med herinde. Der er også en hul der. Jeg kan ikke se noget. Så kan jeg se en masse bobler. Så. Come back to me, Frederik. Nå, sagde han. Det kom jeg. Eject. Hvor er henne? Jeg kan ikke komme tilbage til dig. Åh nej, jeg finder henne. Lort. Eject, der var med uden nogen mask på. Wow. Så bliver jeg bare skudt ud uden nogen mask. Hvorfor vel? Hvis I især dør, så... Åh, der kom løbet. Nu så jeg det. Den kom, hvad så den du? Den kom løbet, som om den havde sådan en riffel i hånden, eller sådan en bazooka. Den kommer af, hvad så? Der er guns herinde. Åh. Jeg beskytter dig. Kommer herfra. Jeg beskytter dig. Okay, okay. Jeg skal lige have den der... Tænk mig om. Nej. Jeg må gå, jeg vil dårlig sådan dig lige der. Bare dolphin dive, vil du? Ja. Yeah. How? Ui. Så oh! Oh, shit, dog. Så du ikke det? Wow, der var en hej. Så du ikke den? Den vil jeg gerne have. Så vi en godt dolphin dive. Kom, okay, Frederik. Fuck det, det er. Nå, vi må ende det her, Frederik. Vi skal ende det. Hvor den er kæmpe grave ting, han. Kast dem her. Så, nu er vi teleportet. Hvor fanden? Hvor fanden må jeg hen? Nej. Ned i jorden, ned i jorden. Bliver du have teleportet? Ja, ja, jeg røg et eller andet sted hen. Du teleportet mig lige over joggen her, det var helt dejligt, faktisk. Nå, lad os finish det her. Bare dø, Frederik. Tak fordi I så med, gutter. Ej, grav-ting. Tak fordi I så med, gutter. Grav-ting. Nej! Nå. Tak fordi I så med, gutter. Jeg håber, I nød den her episode af... World of War Zombies. Gerne give et like og skriv jeres bane ned i kommentaren, så vi kan finde banen til næste gang. Vi ses. Hej hej.